Så kan I se, der er kommet en dykker her. Ja. Og han her Mark. Ja. Jeg synes, vi skal hilse på ham. Her Mark. Ja, han her Mark. Mark. Ja. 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 Han er kommet for at tilbyde og kan få lov til at prøve at dykke. Ja. Hvis nogen, der skulle have lyst. Ja. Uha, nej. Er der nogen, der har lyst? Nej, uha. Jeg skal. Jan, har vi prøvet. Yes. Hvad med dig, Flemming? Nej, det er ikke noget for mig. Du vil lige kigge lidt på. Jeg vil lige kigge lidt på, hvordan det har gået det. Så er du, Jan. Ja. Du er klar? Yes. Okay. Yes, kaptajn. Det er noget, jeg skal have på herinde. Og det skal, holde i hele tiden. Herinde. Det gik det meget godt. Yes. Var du helt lige på bunden? Ja, ja. Var du det? Ja. Det er flot, Jan. Tak. Det er flot, tak, Jan. Jan. Du skal klappe. Hvad tænker du, når du ser Jan ligge der og boble rundt? Jamen, det synes jeg er flot. Du er ikke noget, jeg turt. Nej. Jeg skal ned hente den her. God tur. Jo, tak. Jeg har på mandgang. Hvad er det, du har på ryggen, Jan? Det er gas i flas. Så er der gas i? Det er gas i. Måske de er cola i. Det kan jeg næsten ikke se. Nu siger du kanten, Flemming, så må du sige til. Jeg kan næsten ikke se, om jeg brænder noget. Hvad fanden kan du det engang? Hvad er det for en, jeg skal gøre det på? Den der. Den der? Den store klær. Det er godt nok. Jo, nu kan jeg godt se det, Jan. Det er fint. Den er god. Ja. Godt nok, Jan. Det er godt nok, Jan. Det kan du tro.